I dag, der er det simpelthen fredag den 8. december, og klokken er 5 minutter over 11. I morgen er det den 9. december, så der skal jeg ud på en lille getaway til Asien og Australien på lidt over 4 måneder. Jeg har fået styr på det hele, tror jeg. Jeg har fået pakket min bagage og min håndbagage sådan nogenlunde. Jeg mangler selvfølgelig lige stadig sådan lidt små ting, men det får jeg styr på. Og jeg har 100% pakket alt for meget. Men jeg skal leve i 4 måneder af den taske der, så der har bare ikke manglet noget. Selvom jeg tror også lidt, jeg glemmer, at man også kan købe ting dernede. Men ja. Til Istanbul, hvor vi skal mellemlande. Klokken er 19:54, og vores næste fly border 21:30, så der er lige noget tid nu. Jeg skal lige fokusere her. Jeg har ikke sagt noget på denne her, siden jeg ankom. Der er sket rigtig meget de sidste par dage. Og alligevel har vi bare brugt rigtig meget tid på at slappe af. Jeg er i gang med lige at vende min hud til solen, så jeg er lidt sådan rød rundt omkring. Jeg har også været virkelig solskoldet i ansigtet. Men ja, udover det, så har vi snorklet en masse. Vi har både set skildpadder og stingrays, og der har også været hajer, men jeg så ikke nogen. Og så har vi kørt på jetski, og vi har bare hygget og lært hinanden at kende. Og ja, det er et mega nice hold, jeg er med, så det er bare mega cool. Og så skal vi videre på, eller til Sri Lanka. Så ja, vores tid på Maldiverne er snart ved at være done. Altså sådan, jeg synes det er vildt nok, at det kun er gået en uge, fordi jeg føler, at der er gået længere tid. Men samtidig så er det gået mega stærkt, så sådan, det er lidt underligt. Ja, det er i hvert fald mega fedt. Jeg er mega glad for at være afsted. Nej, det er mudder. Over here you can see a live fence. And this fence is because of the elephant. Det der papagonstand der. Ej, den laver. Yes. Så der er gået nogle dage, og vi er i Ella på Sri Lanka. Jeg står pt. På det hostel, vi bor på lige nu. Det er nok det klammeste sted, vi har boet. Det er også første gang, vi sådan er på egen hånd. Vi skal videre i dag til Yala. Lige da jeg kom her, der havde det godt nok stramt over, at vi skulle være her. Men det har været rigtig hyggeligt faktisk. Jeg har virkelig nydt min tid her i Ella. Jeg har haft en ret stram tid i Sri Lanka generelt. Jeg har været enormt syg. Altså sådan i et døgn, hvor jeg vitterligt bare har kastet op og haft diarré. Jeg har ikke engang kunnet tage vand. Men udover det, så har det været ret fint her. Vi var på zipline i går, og så har vi været på Ellis Rock. Om ikke andet, så tog de andre i går aftes klokken 8. Der tog de andre en bus til I don't know where, men for at bestige Adams Peak. Og de er stadig afsted. Jeg valgte ikke at tage med, fordi det er ikke rigtigt et behov, jeg har. Og så ville jeg hellere have lidt tid for mig selv herhjemme. Og få sovet. Og få snakket med de mennesker, jeg ikke rigtig får snakket med derhjemme. Så det brugte jeg rigtig meget aften på i går. Så her til morgen, der har jeg lige været at spise noget morgenmad. Jeg fik en French toast og en iskaffe. Det kunne faktisk være ret lækkert. Og nu tænker jeg bare, at jeg lige vil pakke nogle ting, og så vil jeg tage hen til Rivanna Waterfalls, tror jeg det hedder. Og så lige se vandfaldet, og så tage tilbage på den der poolclub, og så lige sådan være der 100%, for det vil jeg gerne. Så det glæder mig rigtig meget til, vi skal også til Marissa og fejre nytår. Vi har fejret jul her, by the way. Det var også mega hyggeligt. Det var lidt anderledes, det er meget anderledes. Så normalt sidder man jo og spiser flæskesteg med familien, og det er koldt, hvor sådan her, der var vi ude i byen, og jeg fik noget laks og sådan lidt. Jeg tager altså min oplevelse i hvert fald
Og jeg hygger mig. Bryster. Nu står den lige og synger I'm just a girl. Så lå den lige pause. Knald i benet. Det er så hyggeligt herinde. Jeg kan slet ikke klare det. Virkelig luksus. Godmorgen venner. Jeg er pt. I Thailand, i Krabi. Og i dag der skal jeg på en bådtur til Hong Island. Jeg tænker, det var en meget god dag lige at filme lidt på. Jeg skal alene afsted. Jeg har lige taget en tur væk fra gruppen. Så jeg er på egen hånd. Selvom at jeg har nogle venner, som jeg har, så er jeg ikke sådan helt alene. Men i dag skal jeg være alene. Det bliver hyggeligt. Jeg er på Lau Landing Island, og det er virkelig flot. Altså det er så flot. Men det er godt nok svært at få et ordentligt billede, fordi der er så mange mennesker. Jeg prøvede lige sådan at tage en video af mig selv sådan herovre i hjørnet, ude i vandet. Sådan, fordi jeg sådan kunne få et spot for mig selv. Men så er der en dame, der sådan skal svømme rundt og glo på mig, og hun er sådan lige med i billedet. Pisseirriterende. Men altså, der er jo et turiststed, så jeg kan ikke forvente andet. Det er virkelig flot alligevel. Helt sikkert. Så i dag er det den 22. januar. Mandag den 22. januar. Og klokken er sådan noget 6:30-ish. Nej, 7:30. Jeg er lige vågnet, så er der noget lidt til, og så lige noget lys. Og jeg er pt. På Koh Tao i Thailand. Og vi er faktisk 7 for gruppen, der er her, men vi bor 5 forskellige steder, og jeg bor med ingen af dem. Det er første gang, jeg bor alene på hele den her tur. Og det er seriøst. Jeg har sovet så godt i nat. Det er så længe siden, at jeg har sovet så godt, som jeg har sovet i nat. Jeg føler, at jeg har sovet min egen ting. Det har været så dejligt. Og jeg har en virkelig dejlig udsigt, og det er sådan, ja, jeg føler virkelig, at jeg lever på en sky lige nu, og jeg skal bare være her til. Er det i overmorgen? Jeg har alligevel 2 nætter mere i den her seng. Det er så fedt. Jeg har booket mig på en bådtur i dag.
også alene, hvor jeg skal snorkle og sådan ting, og jeg bliver hentet her om 3 kvarter faktisk, så jeg har en lille smule travlt, for jeg skal lige gøre mig klar, så vil jeg gerne lige ned og spise morgenmad her på hotellet. Men ja, det glæder jeg mig til, fordi så føler jeg sådan for en gang skyld, at jeg får noget af, hvor jeg har lige sådan indtil videre, så har jeg bare følt, at jeg har ligget mine ting og datet af, og ikke sådan rigtig lavet noget. Hvilket der også skal være plads til nogle gange, men jeg har bare hørt til Gunnar Kotau, så jeg føler lidt, at jeg har spildt min tid ved at gøre det. Og I kan lige se den udsigt, jeg har. Kan man se det? Ja. Very pretty. Så fik jeg taget noget bikiniværk på, og noget solcreme, og nogle shorts, og sådan lidt forskellige. Jeg har fået pakket mit lille net her. Okay, nu gik den så lige ud. But this is the outfit. What do we think, guys? Okay, nu ved jeg ikke helt, hvor god lyden er, men jeg er kommet på en båd nu. Der var nogle udfordringer i kommunikationen, som jeg måske lige kan fortælle om senere. Men, okay, vi er ankommet til Mango Bay nu, og vi har lige fået noget frokost. Jeg prøver at se, om jeg kan filme. Og så kan jeg filme noget med den her nede i vandet. Jeg ved ikke, om det virker. Jeg prøvede det på et tidspunkt, da jeg var på Hunger Island, så der virkede det ikke så godt. Så vi må det se, men jeg håber det lidt. Okay, jeg fandt ud af, at man kunne ligge heroppe på taget af den her båd, så nu har jeg lige lagt mig heroppe. Vi har været på Mango Bay nu, og det var meget flot. Nu skal vi sejle i 40 minutter, synes jeg lige, hun sagde. Så jeg tænker, at jeg lige tager mig en eller anden nap her. Vi har lige været på Shark Bay, og vi så en skildpadde i vandet. Jeg synes, det er sjovt, at hedder Shark Bay, når det er skildpadder, man kan se i det her hav. Men anyways, jeg bor jo lige ved Shark Bay, så sådan der, mit hotel er lige derhenne. Det er mit hotel lige der. Jeg ved ikke engang, kan man se mit værelse derfra? Nej, det kan man ikke, fordi de er inde bag træerne. Sådan et af... Oh fuck, der. Det er sådan... Jeg tror under den der etage der bor jeg. Ja, det var sidste stop. Og så skal vi tilbage igen. Hvilket er fint nok. Nu føler jeg, at nu har jeg snorklet. Også, jeg havde nogle virkelig gode snorkeloplevelser på Maldiverne, hvor vi så, stingrays og også skildpadder på den sags skyld, og klovnefisk og sådan noget der. Og det var vildt flotte koraller, der var rundt om øen her, men sådan fiskemæssigt. Og der var også flotte fisk, men sådan af dyr, som jo lidt af det, jeg synes er fedt at se. Der var det fede på Maldiverne. Men det her, det var virkelig så god oplevelse. Også den her båd her, den var ret cool. Jeg stiller den lige her i stedet for, fordi der er lyset bare en lille smule bedre, I guess. Anyways, jeg er kommet tilbage på hotellet nu. Det er sådan meget rart at være tilbage, selvom det var en mega god tur faktisk, da jeg så endelig kom afsted. Det, der skete i morges, da jeg skulle på den der tur, det var, at de havde sagt til mig, at jeg skulle være klar på mit hotel klokken 8:30, og så var jeg klar på det der pick-up point 8:30 på mit hotel. Og så dukker de aldrig op, jeg sidder og venter 45 minutter, og så går jeg ned i receptionen og siger, at det er normalt, at de er så forsinket, fordi de fortalte mig godt, sådan dem der var deroppe, at de var nogle gange lidt forsinket, og så var jeg sådan, okay, så må jeg bare vente. Men efter 45 minutter, så tænkte jeg, okay, altså, fordi der stod, at turen startede klokken 9, og altså, der var klokken 9:15, så jeg var sådan, okay, altså turen startede nu, sådan, nu kommer de jo ikke. Og så gik jeg ned, og så ringede de, og så sagde de, at at de var gået i gang og sådan noget, og jeg var ikke der, hvor jeg skulle være, og ting og sager, og så kørte jeg hen til det sted, hvor at jeg havde bestilt det fra. Jeg har næsten lige lyst til at sige, hvor det var fra. Det hedder Aucotown Place, tror jeg. Tror jeg, det udtales. Og så kørte jeg derhen og sagde, og sådan, jeg var virkelig træt på det her tidspunkt, for jeg har haft de sidste 3 dage har været så lange. Jeg har været helt alene, og jeg har kørt i bus en hel dag, og så havde jeg en hel dag, hvor jeg sådan skulle vente på at kunne tjekke ind på et hostel, og så var jeg bare der, og vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle tage mig til, og så havde jeg en dag i går, hvor jeg skulle flytte herind, hvor da jeg kom, at de så sagde, at jeg havde bestilt til forkert dato, og der var bare det helt store helvede med det også, og sådan. Jeg har haft nogle rigtig lange, dumme dage, synes jeg. Og så havde jeg bare glædet mig til at komme på den her bådtur, så endelig sådan få noget ud af min sådan, tid her på Kotau. Og så sker sådan noget der igen, jeg er bare helt alene, og jeg kunne bare ikke overskue, at jeg skulle have en dag mere, hvor jeg ikke havde noget at tage mig til. Så det var bare sådan en kæmpe ork for mig, at det der, det lige skulle ske, så jeg var sådan der, jeg var ægte ked af det. Og de blev ved med at sige, at det var min egen skyld, og sådan, altså jeg kan ikke bevise det,
for det ord mod ord, men jeg er 100% sikker på, at de fortalte mig, at jeg skulle være på mit hotel 8:30, og at de ville hente mig der. Fordi jeg gentog dem, og de gentog mig, og så videre. Og så jeg ved ikke, om hende der har misforstået et eller andet, fordi så viste hun mig den der billet, hvor hun har skrevet det der, men jeg var sådan, men det var ikke det, vi aftalte. Men så sagde de så, at der ville komme en og hente mig, og så ville jeg kunne tage en båd ud til den første ø, de var på, og så sådan ville jeg godt kunne være lidt der, og så kunne jeg så hoppe på den næste båd, og så var jeg bare sådan, ja okay, whatever, så må jeg gøre det, så sådan får jeg det mindste noget ud af mine penge. Og så endte det så selvfølgelig med at blive en rigtig god tur alligevel, da vi så skildpadder og ting og sager, og jeg har fået noget ud af min dag, og så har jeg så været i 7-Eleven og købt lidt snacks og noget vand. Jeg får egentlig vand her på hotellet, og jeg har fået sådan 2 halve liter flasker. Så jeg har sådan 1 liter vand fra hotellet af, men jeg drak det hele ret hurtigt i går, så nu var jeg lige ved at købe min egen vand også. Jeg ved ikke, om man kan gå ned og bede om mere, det kan man sikkert. Nu har jeg bare købt min egen, det koster 4 kroner. Og så har jeg købt en masse Haribo slikpølser, for jeg fortrudt, jeg ikke var på 7 i går. Eller i 7 i går og købte slik, så sådan, det tænker jeg skal hygge mig lidt med sådan senere eller i aften eller et eller andet. Men nu har jeg også filmet i 7 minutter, så måske at jeg skulle komme videre i mit liv og tage et bad. Og ja, jeg tror måske også, jeg skal have en lur og så bare lige hygge mig lidt. Ciao. Jeg har lige sat mig ned her, og det er sådan et bord, hvor man sådan sidder med benene oppe. Og jeg elsker det, det er så rart. Jeg har også bestilt spaghetti bolognese. Jeg skal spise det. Det er meget fint. Det er lidt sjovt, fordi der er flere af de her broer, som er sådan ud til vandet og hedder det med solnedgang og sådan noget der, men folk lige vælger at sidde inde i sådan under det der stråtag. Jeg ved ikke, om det er på grund af dyrene eller hvad, fordi sådan der, ja, der er lidt mange myg, men der er langt at sidde herude med den her udsigt, end jeg vil sidde i det der hus der, eller sådan under det der stråtag. Jeg har lige bestilt dessert, så lad os se, hvad det kan.